Kan en svane brække en arm? Den kan godt bide en finger af, har jeg lært. Ja, den kan i hvert fald blive meget hårdt. Jeg har set en før, hvor jeg var i camping i Italien. Så går vi bare ned for at bade. Så er der lige 2 kæmpe svaner ude foran. Og så har jeg set en svane, der dykkede ned med solbriller på. Så dykker den bare lige sådan der ned i vandet, og så landede den bare lige. Og så sagde den lige... Jeg har set en svane væse. Jeg har set en svane danse. Jeg har set en svane. Jeg har jo set en svane danse. Nej. Men den kan i hvert fald blive ret hårdt. Den kan i hvert fald blive noget at vokse ud af. Ja, vi bliver nødt til at sige, at det er og bliver en myte med, at svanen kan brække en voksen mands arm. Det sker forholdsvis tit, at de her svaner godt kan finde på at bide folk i fingeren, hvis man kommer lidt for tæt på. Og man kan jo selvfølgelig være uheldig. Jeg kan ikke sige, om den kan brække en arm på et barn. Hvis barnet er uheldigt, og svanen rammer 100% rigtigt, så kan det godt være. Der er noget kraft i vingerne. Men det er næbbet, man skal passe på, fordi de bider altså hårdt. Så pas på næbbet ved svanerne, ikke så meget vingerne.